Det handler om dig og mig. Og hende her. Det handler om indflydelse. Om at være med til at bestemme. Over dit eget liv. Og alle de andres. Det handler om din stemme. Men først og fremmest om at tale sammen. Og om at lytte. Det handler om at turde sige sin mening. Om at tage ansvar der, hvor du er. Det handler om frihed. Du er fri til at sige og gøre, hvad du vil. For det handler også om, at du er en del af mit liv, og jeg er en del af dit. Det handler om tillid. Tillid til dig selv, så du tør være med. Også tillid til dem, vi vælger til at klare en opgave. Også selvom de ikke altid klarer den. Det handler om dig og mig. Hvis vi vil, er det os, der styrer. Det handler om demokrati.